Lige udrette hende. Sørg for at støtte lige meget i begge tøjler. Rigtigt, hænderne på højkant. Støt lidt mere i udvendige her, så hun er helt rolig fortil. Små vibrationer indvendige. Det er godt. Hænderne på højkant. Jeg kan også godt se det gennem kameraet. Ja, det er fint. Så prøv at lægge et anspring, når du kommer over til barrieren over på den anden side. Pas på, at du ikke kommer til at hænge den indvendige tøjle, Helene. Godt. Giv lidt efter i indvendige. Snakke med hende. Det er super fint. Godt. Kig op. Husk at sænke indvendige hånd, så du lader hende falde ned i hånden. Rigtigt. Så hun falder ned i hånden til dig. Meget fint. Meget fint der. Husk at rose. Godt. Fint. Overgang til trav. Pas på, at du ikke hiver lidt i hende her. Klemme om hende. Anholdning i begge tøjler. Godt. Snakke med hende. Lad hende suge på tøjlen. Der. Godt. Blød hånd. Rigtigt. Godt. Godt. Pas på, at du ikke låser i indvendig tøjle her. Godt. Tal lidt med hende. Hun stresser lidt. Skifte volden. Og nu er vi på den højre, så skal du huske at slappe af. I højre tøjle. Støtte ekstra meget i den udvendige. Her på højre volden må du faktisk gerne holde hende lige udrettet. Rigtigt. Og hænderne på højkant. Godt. Når du kommer over til barrieren, må du godt komme i galop igen. Hun skal lige slappe af, før du laver anspringet. Ikke? Husk at støtte venstre. Rigtigt. Ikke hænge i højre tøjle. Det var rigtig fint der. Sænke højre hånd. Flot. Godt der, Helene. Støtte udvendig tøjle. Pas på, at din udvendige skulder ikke glider for meget frem. Sid lige over hende. Godt. Støtte udvendig. Udvendig. Pas på, at du ikke strammer indvendig her. Tale med hende igen. Hun spænder lidt. Godt. Overgang til trav. Husk at støtte i udvendig tøjle. Blød i hånden. Klemme. Godt. Ja, snak med hende. Overgang er svær for hende, ikke? Pas på, at du ikke strammer for meget i højre hånd. Samle mere op på den udvendige. Der. Der. Overgang til skridt. Giv hende en lille smule tøjle, som kan strække sig lidt. Klap hende.